Jeg hedder Martin Bay Mortensen, og jeg er 28 år gammel og er ansat som trainee her i Danish Agro med speciale i kvæg. Min hverdag den består af meget kundekontakt, salg og rådgivning inden for foder og for hvad der ellers vedrører et almindeligt dansk kvægbrug. Det, der giver mig energi i hverdagen, det er, at det er meget altid. Året skifter, sæsonerne skifter. Vi sidder både med en stor produktkendskab, som gør, at vi også får lov til at rådgive og give noget sparring til landmændene. Så vi sidder ikke kun med salget, vi sidder lige så meget med de gode råd og den faglige indgangsvinkel, som kan hjælpe landmanden med at få bedre produktionsresultater. Den forskel, jeg gerne vil gøre, jeg vil gerne komme ind med en faglig indgangsvinkel, og jeg vil gerne bidrage med noget sparring og noget rådgivning og noget, være med til at skabe noget værdi for landmanden og opbygge en stærk relation mellem mig og ham. Relationen til landmanden har al betydning. Det er det, vi lever for, at vi skal kunne snakke åbent med hinanden og have en god dialog. Og jeg skal kende landmanden, og han skal kende mig. Jeg skal kende til hans udfordringer i hverdagen, så jeg på den måde kan hjælpe ham bedst muligt, og på den måde flytte de gode resultater ud til ham og ned på hans bundlinje. Jeg kom ind i trainee-forløbet via min uddannelse til jordbrugsteknolog, hvor vi havde 8 ugers praktik, hvor jeg valgte at tage min praktik i Danish Agro. Og det var ligesom min måde at se virksomheden an, og de fik også en god mulighed for at se mig an. Trainee-forløbet er et 2-årigt forløb, som bliver tilrettelagt efter hvem du er som person. Du kommer igennem flere forskellige faser, både inden for salg, og kommer i den forbindelse på et par salgskurser, hvor du bliver lært op i det aspekt, men nu kommer også ind og vedrører hele organisatoriske og det at være en del af en stor virksomhed. Jeg synes, alle, som har interesse og lyst til at hjælpe og servicere landmænd, kombinere salg og rådgivning, om det enten er inden for kvæg, planter eller svin, så er der rigtig gode muligheder inde i Danish Agro for at både blive udviklet og blive udfordret og blive dygtigere til alt, hvad der vedrører salg og rådgivning af dansk landmand. Det, der er værdifuldt for mig, det er, at vi, selvom vi sidder forskellige steder, så er vi aldrig længere væk end et opkald. Og jeg kommer ind som ny mand i Danish Agro uden ret meget erfaring inden for lige den her branche. Men jeg kan altid finde en at ringe til og trække på, som kan bidrage med noget sparring til mig, så jeg kan komme videre i min dagligdag, og så jeg kan blive dygtigere. Danish Agro er en meget alsidig arbejdsplads. En arbejdsplads, som rummer mange driftsgrene og mange forskellige jobs og mange stillinger. Så der er mange forskellige typer personer, lige fra IT-teknikeren til lagermanden. Så det er en meget bred skare af medhjælpere, ung som gammel.